Jeg hedder Jesus, og det er Isaac, det er Peter, og Kennedy, og Markus. Og tilsammen vi er Rasta Mizizi Acrobats. I Rasta Mizizi, vi er ligesom familie. Vi træner sammen, og vi elsker akrobatik. I'm in love with the shape of you. Familie, de betyder rigtig meget for os. Jeg har 5 drenge, Isaac og Markus, der er med. Og jeg håber, de andre kommer snart med. Jeg har dyrket akrobatik, siden jeg kunne, fordi min far han har lært mig, siden jeg var helt lille. Til semifinalen, det der ikke må gå galt, det er, at nogle af vores pyramider, de falder sammen. Stok B, det er vigtigt, at man stoler på hinanden og kender hinanden, fordi det kan godt være farligt nogle gange. Så du skal stole på den der løfter dig, eller der svinger dig rundt. Glæder jeg til at se os i semifinalen. Det betyder rigtig meget at gå videre. Glæder mig. Er det rigtigt? Det her giver os motivation. Jeg tror, det bliver en rigtig fed oplevelse. Men man får lidt sådan nøje på, man ved, det bliver sendt live. Der er ikke nogen returbilletter. Personally, I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it. Screaming your children like speaking Chinese. Now waiting minutes, pack a boom boom. Now waiting messy, saga. But she know what me, she talks so she know what me. Professionally, I see what you're doing intentionally. They may want it physically, so give it to me radically. Emotionally, psychologically, you're turning me on biologically. Sexually, dramatically, and she talks as she know what I mean. I know go lie, the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, make a good day tonight. Cause I'm in the mood, as long as you're feeling the good. I go deal with you. Personally, personally. Personally, personally. I go deal with you. Personally. Okay, Rasta Mizizi, yeah. Lad mig lige høre. Er du okay? Ja, jeg er okay. Er du okay? Ja, det gik bare lidt galt. Godt. Godt nok. Giv lige en kæmpe hånd, fordi det var fuldstændig sindssygt. Og prøv at høre. Fantastisk. Skal vi ikke høre, hvad dommerne har at sige? Damn. Ja, jeg tror, den arm er gået i led. Ja. Men så jeg gør det hurtigt. Der skal is på. Det er det fedeste, jeg nogensinde har set. Det er en fantastisk energi. En vidunderlig start. Jeg var helt op at køre. Og så Vimmersvej. Hvem kan ikke starte med den? Altså, du ved, I står, og finessen er lige slut, lige inden den starter. Det, ja. Og prøv at høre op. Og det er farligt, og det er underholdende, og I er vidunderlige. Ja. Tak. Følg lige med mig. Ja. Få lige noget is på. Ja. Ja. Vi har fået noget is på. Ja. Godt.
Ja. Cecilie fik en kraftudladning af energi og maskulinitet og musikalitet, overskud, livsglæde. Jeg sad og hoppede rundt i min stol, og mere kan man ikke forlange på en lørdag aften. Tak. Ja. Jeg har glædet mig så sindssygt meget til at se jer, og jeg har også været død bange, fordi mine nerver dur ikke til sådan noget der. Og det, ja, det var der virkelig i dag. Og selv når sådan noget her sker, ja. Jeg fattede det faktisk ikke før bagefter, fordi I bare alle sammen kommer med kæmpe smil, kæmpe overskud, genial timing og en, hvad skal man sige, forståelse for at bruge hele scenen og at sørge for, at der sker noget hele tiden. Altså, ja, jeg synes, I er fantastiske. Ja, ja. Det er I også. Jeg vil sige, hvis man har et cirkus ude i landet her, og mangler nogle akrobater, så vil man virkelig have dårlig respekt for sig selv, hvis man ikke ringer til jer. Og sikke en vilje, I har. Ja. Sikke en vilje, I kommer med. I kommer med noget ægte. Ja. Og selvom armen går fuldstændig af led, det kunne vi jo se, den gjorde. Den sad rigtig. Og I var bange for at få en bæverarm. Det fik han, men I lavede sgu formationen til sidst. Det er altså sejt gået, det vil jeg sige. Så sejt. Der var så mange vilde ting, der skete. Der skete så mange vilde ting. Tak for det, alle sammen. Yes, godt kæmpet, venner. Rigtig godt kæmpet.